Under første base bliver vandet ført gennem en kæmpe rist, hvor de store ting bliver fanget. Det kan være ting lige fra mobiltelefoner til vatpinde. Slam er de efterladte bakterier efter den biologiske og organiske rensning, som samler sig nede på bunden af efterklejningstanken. Det er efterklejningstanken, hvor slammet bliver skrabet væk fra bunden.